Hej alle sammen, velkommen til endnu en episode af Røsko Gaming Projektet. Det lykkedes mig at lave en ekstra pakke. Og jeg kommer også til at spille en draft her i dag. Men jeg vil have lavet. Der er både Peter Cech og Tim Howard. Så lad os se. Jeg har lavet det Premier League kort herfra. Lad os se. Vi har fået en 45k. Lad os se, kan vi godt få noget godt i den her 45k pakke? Det gør vi ikke. Vi får ikke nogen walkout, det render ikke med form. Oh, vi får en border, okay. Og det er bare en almindelig. Okay, på tjensk. Sådan er bare. Okay, nok helt vildt, det tager jeg. En 84 rated, det har jeg ikke noget mod. Og Tim Horn også. Markins beholder jeg for nu, men ved aldrig. Og Danny Garcia 82 rating. Ikke dårligt. Okay, lad os se. Så er jeg færdig med den anden SBC her. Lad os se, jeg putter lige en SBC til El Ramendi her. Godt, det er 80 chemistry det hele. De har nok lavet den lidt for dyr her, men udover det, jeg kommer til at få en Peter Cech. Jeg overvejer også at lave Tim Howard, men jeg vil stille mig for at lade være. Fordi Tim Howard vil ikke se det værd. Så nu kommer Peter the Cech. Man ved aldrig, hvor god det kort er. Det er også på grund af, okay. Det er også på grund af en Premier League legende, jeg gerne vil bruge ham. Og nu har jeg 92 rated målmand, så det er meget. Og jeg ville have overvejet at lave Tim Howard, men jeg er ikke om at tænke på, at jeg skal bruge en anden info, min MLS spiller. Det tager bare for lang tid det der. Så lad os se, hvad får vi i den her pakke? Vi mener, vi får en inform. Hvor kan vi en inform? Skal det være, at jeg laver Tim Howard? Som vi så ikke gør. Vi får ikke en inform ved workout. Får vi en border? Det gør vi. Hvis vi er Premier League, kan vi sælge det. Tysk. Slet ikke. Og det blev det, hvem du gør? Hvorfor troede jeg, at der var ikke nogen tysk midtbanespiller i Premier League? Okay, hvor meget går det for? Han går for maksimum pris. Jeg kan sælge ham for hvad, 9.500? Han er jo næsten extinct ham her. Lad mig prøve at sælge ham for 10.000. Hvis det der er det sandt, så er det på tide at begynde at sælge nogle af de der untradables. Jeg har dig, jeg fjerner dig. Klik kom herop. Også dig. Jeg fjerner alle jer. Og dig. Sådan der. Det er jeg glad for, så er vi færdig med den her SPC. Okay, men jeg er færdig med den her check day. Jeg kommer til at spille noget mere draft her. Jeg kommer straks tilbage med flere pakker. Okay, det lykkedes mig at lave 3 ekstra Premier League pakker. Fordi jeg tog sådan nogle flere SBC'er. Så jeg blev færdig med West Ham. Den første jeg lavede. Watford har jeg også lavet. Og forhåbentlig, og det var nummer 2. Og så den sidste. Jeg vil også blive færdig med Newcastle også. Lad os se. Okay, det bliver ikke en walkout, men kan det være en porter? Nej, det kan det ikke. Jeg er da sjov med dem der, jeg får enten en walkout, eller får jeg ikke noget. Lad os se, hvad får jeg? Der er Rado. Okay. Det vil hjælpe til Huddersfield SBC'en. Så videre til den her. En af dem er sjældne, men det er walkout, come on, hvad bliver det? Kan det være en god en? Kan det være en god walkout? Spansk CM. Iniesta igen, okay. Jeg er glad for, at det er en tradable. Hvis det var en untradable, jeg havde pænt sur, fordi så skulle jeg have kviksel hjemme. Lad os se, hvor meget går den for.
Det er lige meget. Jeg ordner resten af det hele, og så betyder åbner vores sidste pakke, så laver nogle flere specialer, så kommer jeg med dem. Okay, den sidste bliver ikke nogen workout, men så er en border. Det bliver en border. Spansk. Prøv med. For at jeg får faktisk sige Pedro i en eller anden grund, og så glemmer jeg lige hurtigt vent. Pedro spiller ikke højre midt. Har vi fået en Premier League spiller? Det har vi ikke. Vi har fået en La Liga spiller, som er sølv. Okay, han går ikke for så meget. Men ikke en dårlig pakke. Jeg kommer straks bag til at lave nogle flere pakker. Eller de sidste par, hvor mange mangler jeg? Jeg mangler tre, så snart jeg bliver færdig med de tre pakker, kommer jeg straks bag. Det lykkedes mig at lave to ekstra pakker her. Wolverhampton. Så er jeg færdig med den her. Lad os se, så har vi også slået Huddersfield. Det eneste jeg mangler nu er Cardiff. Men hold op, den XPC er dyr. Det siger jeg bare lige hurtigt. Så lad os se. Vi starter med den her, fordi de er alle sammen sjældne. Man ved aldrig, hvis man får noget godt i en Cardiff spiller eller i en... Hvor en sølv er en front. Jeg er lidt ligeglad med rare spiller. Hvorfor alt, så længe de ikke er border eller Rorgaard, så kunne jeg være lidt ligeglad nu. Lad os se, hvem er der, jeg får. Får jeg en Cardiff spiller? Ikke en Cardiff spiller, wow. Okay, videre til den næste pakke. Oh my god, det kommer til at koste godt mange coins, den der Cardiff. Okay, for ikke nogen Rorgaard, den er heller ikke. Okay, så længe jeg kan få mig bare en Cardiff spiller. Fordi de fleste af dem går for hvad, 30-40k, altså det er sindssygt. Okay, du bliver kviksolgt, du bliver kviksolgt. Sådan der. Okay, jeg kommer straks bagefter og kigger på footpip, hvad der er billigst at lave. Okay, så jeg blev færdig med Cardiff. Hold op, den er dyr, den har kostet mig været ca. 70.000. Hvis ikke mere. Men så er det også lykkedes mig at blive færdig med at lave den her Premier League. Så vi kan få lov til at få det der spiller valg. Og jeg ved ikke, hvem der er, jeg vil vælge. Det bliver ham der Doucouré. Eller Jamie Vardy. Åh, det kort til at rent vores penge godt ud, men... Jeg ved da, at Doucouré. Doucourés kort til ham meget bedre, og det var sgu passe bedre ind i mit hold. Så... Jeg blev færdig, så jeg kommer også... Det kan godt være, at jeg kan lave dem der om igen, nogle af dem. I løbet af tiden. Men... På nuværende tidspunkt, jeg vil gerne åbne den her. Altså, den... Jeg får ikke noget godt ud af den. Ja, altså, men mindre jeg fik en workout, som er god. Den er ikke noget, det værd. Den der Cardiff alene, altså EA skal virkelig blive bedre til det der, for den har kostet været cirka 70.000. Lad os se, jeg har fået en spiller, det tager jeg, og en MLS spiller. Okay. På tid kan vi sætte alt jer. Vi holder fitnesserne, fordi hvorfor ikke? Ja, jeg kan jo godt offre jer to, sådan der. Men ja, jeg viser lige ud det holdet, og så kommer jeg med noget draft. Okay, det så ud, at der var nogle flere pakker, jeg ville kunne lave. Men kunne vi lave et par stykker med... Var det ikke dem, jeg var efter? Jeg kunne lave det her UEFA nøglekampe, som... Jeg kan lave, jeg blev færdig med den første med Man United mod PSG. Så vi får dem, så skal jeg også færdig med den. Så skal jeg også lave med... men spørgsmål Dortmund, så kommer jeg straks bag med den. Okay, så er jeg færdig med en anden. Men spørgsmål mod Dortmund. Så ja, jeg er blevet færdig med den der, så jeg har også fået en ekstra fra spillerpakker. Bagefter det kan jeg få lov. Så kan jeg også lave UCL opgraderinger. Men sidste gang jeg lavede det, gik det ikke så godt, så... Lad os se. Vi starter med den der 15k pakke. Undskyld, 25k pakke. Hvis vi får noget godt. Det bliver ikke nogen workout, men kan det være bare noget okay? Det bliver en form. Hvem bliver det spansk? Det er højbak. Det er ham der fra Eibar, som jeg godt kan lide. Noget til mig, den Ruben Peñacor kommer til at blive meget værdifuld her på fredag, så han beholder jeg. Og jeg har også fået det sådan, wow. Og en duplikat af Flammer. Lad os se, jeg har egentlig fået mig en... Der er ikke. Okay, det var den første pakke. Så vi videre til vores 45k pakke. Vi fik en inform. Det er ikke en særlig dårlig pakke, men... Okay, vi får ikke nogen workout. Den er... Vi får ikke engang border i den der. Nej. Wow. Og vi fik Ballerin der, okay. Jeg kan altså bruge min Arsenal i specielt en opgraderingspakke. Jeg kommer også til at lave en par opgraderingspakker. Ikke nogen round triple, heldigvis. Og så videre til vores tre spillerpakker. Kan vi godt få noget godt?
Kan vi ikke, vi får ikke nogen walkout. Kan vi det mit forhold til border? Det gør vi. Kan det være en god border? Spansk. Sådan bak. Nacho, okay. Nacho Fifi's rated. Nu ser man kommer til at gå for ret meget. Jamerson og Yunus. Ja, han går stadig for de her 15k. Jamerson kan lige skuffe sådan med sammen. Hvorfor går han for så lidt egentlig? Fair nok. Og hvem der er Yunus det samme med dig? Hvorfor går... Okay, jeg er lidt forvirret her, men... Jeg sender dig alle sammen til klubben. Jeg kommer straks bagefter lave en par opgraderingspakker. Okay, så lykkes man at lave en 2 UCL opgraderingspakke. Okay, det bliver ikke nogen workout. Det er border. Kan det godt være noget godt? Tysk venstre wingback. Oh wow, okay. Schultz. Wow, det er ikke det bedste. Okay, jeg åbner flere pakker. Wow. Okay, det lykkes man at lave 2 ekstra pakker. Lad os se, kan vi godt få noget godt? Lad os se, oh, det bliver en border, men det bliver ikke nogen workout. Croatian, CDM. Uff, er der enig? Lad os se. Åh, ikke nogen workout. Og endnu en border. Åh, come on, man. Giv mig en workout. Brasiliansk. Centerback. Okay, den var ikke under tegn. 2-4 rating. Og super, wow. Okay, jeg kommer straks bagefter at lave et par stykker flere. Okay, så jeg har fået 2 ekstra pakker. Kan vi gå for noget godt? Der er ikke nogen workout i den der. Bring on border, wow. Okay, lige rent det dur vel an. Og den belle. Lad os se. Kan vi godt få noget godt i den her? Nå, det gør vi heller ikke. Kan vi gå for en border? Det gør vi. Kan vi gå for en god en? Montenegro. Savic, okay. Lad os se, går du for noget? Åh, du er en tradable. Lad os se, går du egentlig for noget? Okay, du går ikke rigtig for noget. Åh, det var en skam. Okay, jeg laver en sidste, hvis jeg ikke får noget godt i den der, så... Jeg laver det 2 sidste her. Hvis jeg ikke får noget godt, så... Det er det, jeg pakker for nu. Okay, det her bliver de sidste 2 pakker, jeg laver for nu. Hvis jeg ikke får noget godt i den der, så det er bare sådan en skuffende pakke, jeg får. Men... Forhåbentlig får vi noget godt. Det første bliver ikke nogen workout. Okay, så nemlig heller ikke nogen workout. Hvem bor der? Okay, ja, jeg fik der lidt rager. Han vil gå ind i en city hold, så jeg kan altid bruge ham. Og Dubius, okay. Den anden, jeg får ikke nogen workout, den er, det ved jeg bare, jeg ikke gør. Goddammit, jeg troede, at min psykologi ville virke. Okay, kom på dig. Som jeg ikke altid får et præsiansk. Den er faktisk. Hvor meget godt Dalbert for lige nu de her dage? Og Rupnosen, okay. Nej, det er ikke lige for de bedste pakker, men det er ikke lige for de værste. Okay, lad os se, hvad der er for den her pakke, den her Champions League pakke. Åh, det bliver ikke en workout, come on, man. Lad os se, hvad der er for. Tyskland, målmand. Og Oliver Baumann, GPS rating, okay. Formand og Stamboli, okay. Så lykkes man at lave en ekstra pakke. Lad os se, kan vi godt få noget godt. Og bare en walkout, man. Spansk centerback. Mercano, okay. Okay. Ikke dårligt, okay. Det ser vi vores næste pakke bliver. Ingen gang workout. Okay, Kiko Garcia, okay.
Kan kunne se, at en binder sig. Okay. Ikke dårligt, okay. Sådan der. Så er det lykkedes mig at lave en fuld byttespiller. Sådan der. Lad os se, hvem der er, vi får. Kan det være Messi? Kan det være Ronaldo? Eller hvem bliver det? Det bliver Scotland angriber. Hvem er det fra Hearts? Det er Wigton. Oh my god, det kommer til at fantastisk ud. Sådan der, det er godt. Nej, jeg skal nok stoppe. I har lavet det der nye SBC her, hvor der er spænding stiger. Så indtil videre bruger jeg det at holde her. Så vi får en UCL 3 spiller pakke. Så hvis vi er heldige, kan vi godt få noget godt i den her pakke. Bare en walkout, det vil jeg ikke sige nej tak til. En sjældent, okay, ja, okay, jeg får ikke nogen walkout så. Oh, det gør jeg ikke. Kan det være en border? Det bliver en border. Åh, oh, men alle kan blive en border nu til dags. Wow. Det kan da... Åh, oh, wow, det var ikke en særlig god border. Pjatov Migno, okay. Det er en dårlig pakke, hvis man får Migno læst som sin bedste spiller. Ej, jeg driller, Men ja, okay, det er ikke lige for den bedste pakke, men... Det er bedre end ingenting. Jeg finder ud af min Shakhtar Donetsk lige hurtigt. Åh ja, nu forklarer det en del, hvorfor nogle af dem er lave, og nogle af dem er høje. Det er fordi, de er non-rare, og nogle af dem er rare. Mikno lidt beholder jeg. Valencia rykker ned, så han vil være ubrugelig. Pjatov vil også være, men jeg beholder ham for nu, for en sikkerheds skyld til fremtiden. Men ja, jeg håber ned i den her pakke. Så er jeg tilbage med min rewards lige hurtigt. Ændring af følgende indstilling til gengæld. Okay, der er tre indstillinger, der kan ændre alt, kan man spille brug. Okay. Er der noget ændringer i gameplay lige hurtigt? Der er den. Følgende ændringer. Okay. Løs det nogle problemer. Nogle klubbers klubmærker blev ikke vist rigtigt i La Liga overlægningsgrafikken. Okay. Okay, det er ikke rigtig noget sådan spil ting, men okay. Men nok om det. Jeg kommer også til at åbne mine rewards. Så. Jeg beslutter mig for at åbne mine rewards. Jeg ved godt, at det der icon der, men lad os færdig. Vi får aldrig en icon i det her. Vi har kun fået en icon, og det var pretty much den eneste, jeg var glad for at få. Men det betyder, at vi kan måske lave... Jeg overgår ikke rigtig lave en Champions League pakker, men... Jeg er med for guld 3, fordi jeg kunne ikke... Skal jeg være ærlig, jeg kunne ikke mere i Foot Champions. Jeg blev alt for frustreret. Så hvis jeg heldig kan, jeg regner ikke med at få noget godt der. Jeg regner ikke med at få noget godt. Lafont, altså det er okay. Lafont er en, jeg godt kunne bruge. Han er fransk, mand. Men han får ikke noget garanteret. Oh, Sirigu, okay. To siger i mål, mand. Okay. Så åbner også lige hurtigt min Rivals Rewards. Lad os se, hvis jeg får noget godt. Jeg tager en tradable som altid. Jeg tager lige tradable. Jeg er med at tage rang 2. Heldigvis noget jeg tager rang 2 lige hurtigt. Så vi har 5 pakker. Jeg har stadig ikke spillet min draft færdig. Lad os se. 15 k-pakke nummer 1. Hvad får jeg? Får jeg en walkout? Får jeg Team of the Ronaldo? Eller hvem er det jeg får? Oh, jeg får en board. Wow, okay, jeg får en borderen faktisk. Polsk. Blik. Jeg aner ikke hvor mange gange jeg har fået ham der. Han begynder i jammer nu. Der var en periode, hvor jeg pakkede grus rigtig mange gange. Klik. Oh, god damn it. Martis, der kommer ind i klubben. Sådan der, der kommer derop. Chatley, der kommer herned. Sådan der, der kommer der. Det er en, jeg købte, så jeg... Ja, okay, det tænkte jeg nok. Er du tradable? Oh, det er du. Hvem der har bold? Det er du. Dejligt, det var 15 kubak nummer 1. Vi får vi nummer 2. Får vi en form Pogba? Får vi en Team of... Okay, vi får ikke engang walkout. Ej, jeg sagde dig. Jeg får ikke engang border i den der. Jeg får ikke engang border. Hvad er der galt med mig? Hvorfor er der ikke nogen, der elsker mig? Okay, nej. Jeg træder nu. Hvis du siger til mig... Lad komme til at være min bedste spiller. Men no way. Ligner han ikke Hulk? Okay, nej. Okay, videre til vores... Vi har 3 50k-pakker, og 3 og 4 35k-pakker, okay. Den bliver ikke en walkout, det bliver ikke engang nogen bord. Okay, I ved, at den bedste spiller, jeg har fået, er Sidigo i det der røde der. Nej, okay, er min lille spiller, hvad var det egentlig? Benadeshi, okay. Og den er tra... Oh, wow, den var tradable.
God damn it. Okay, megapakke nummer 2. Hvad får I den der? Får I noget godt? Nej, det gør jeg. Jeg får aldrig noget godt i megapakke. Hvor håber jeg? Oh, jeg får en bordering faktisk. Tysk målmand. Bagmand. Okay, hvorfor er det altid, når jeg får tysk målmand, så får sådan? Det er enten bagmand eller horn. Jeg får aldrig Leno. Jeg får aldrig nogen sådan... Det er nogen tradable. Oh my god. Oh my god. Castiles look sure. Går du for noget, hvis jeg siger til mig, at du går for noget? Nej, det gør du ikke. Sådan der, 92 coins. En af dem kommer til bare at være en trade, hvor jeg ikke får noget. Okay, yay, det der pakke, oh my god, ikke engang walkout, det er mega pakke nummer 3, jeg får aldrig noget. Oh my god, de der 50 kubber giver mig mindre og mindre lyst til at pakke noget nu. Okay, det var en tradable en, så det er jeg ret glad for. Trolde coins, yay! Mega pakke nummer 4, det er min anden untradable, så er vi 50. Oh my god, der er ikke nogen walkout! For guds skyld, okay, giv mig noget bedre end 83. Bare for team. Hvad får man? Alejandro Gomez! Det min bedste spiller indtil videre, ud af 4 35 k-pakker, ud af 2 15 k-pakker. Og han har to beach. 15 i 1005. Og en live spiller pakke, wow. Går du for noget? Jeg tyller uhyre stærkt på det, men man ved aldrig. ...122 coins fik jeg, ja, dejligt. Ultimative lightspiller pakke. Hvem er det, jeg får? Får jeg en walkout? Wow, jeg får ikke engang en walkout, det der 86-95 rated. Wow, yay, yeah, det er skuffet over. Hvordan kan jeg få en walkout, den der? Måske fordi det er en lightspiller. Og det er ikke engang en af de gode, mand. Jeg skulle da bare det synes, som jeg kan selv gøre det bedre. Jeg kan ikke engang gøre det meget bedre selv. Okay, videre til vores 53k pakker. Og kom, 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 klok, alle bare lige for perfekt det med B. Ha! Okay, jeg fik ikke engang walkout den her. Kan jeg det vise på en border? Det gør jeg, det er jeg glad for. Italiensk angriber vil... Barlo! Balotelli har vi lige fået mig. Og det var en trade. Okay. Rolig. Yep. Åh, oh, for guds skyld. Lad os se, trap. Okay. Jeg skal solge nogle af de spillere, jeg skal have solgt mange af dem. Lilich. Yay, endelig. Sådan der, okay. 50 k-pakke nummer 2. Oh, det er walkout, come on, endelig en walkout. Hvad er det? Det er en inform. Oh my god. Det var nok en af dem, jeg helt sikkert ville have haft der walkouts inform. Oh man, okay. Lingard. Okay, jeg ved ikke for nogen walkout nummer 3. Jeg ved bare ikke for nogen walkout. Nah, man. Yep, jeg vidste. Den eneste walkout jeg fået var en, jeg ikke vil have. Mkhitaryan, okay, det tager jeg. Mkhitaryan, det tager jeg for en untradable 50k pakke. Det var rent for sådan tradable. Jeg... Limani. Åh, oh, lige meget hvad, han går en trade, så... Lucas Leiva! Yay, det lykkes! Bare roligt, jeg skal nok få solgt resten af de spillere. Men ja, jeg håber nu, den her pakkeåbning. Jeg tror, jeg spiller min draft færdig. Okay, lykkes mig at lave to UCL, to spillerpakke. Jeg ved, vi ikke får noget godt, men jeg havde mange on tradable. Ja, yeah, godt kunne vi slippe på. Plus, måske det hjælper det også med nogle spillere. Uruguay, målmand. Nu slår jeg dig, okay. Hvorfor tro...
Hvorfor troede det være Gimenez af en eller anden mærkelig grund? Jeg er sådan, åh, målmand, og det må være Gimenez. Nej, det må klæder. Den bliver heller ikke en walkout. Åh, hvordan kunne jeg sige det? Lad os se, hvad får jeg ud af den her. Spansk centerback. Jeg har ham allerede. Det var sådan, åh nej. Dejligt. Okay, jeg laver en sidst, så jeg ved, hvad jeg får ud af den. Hvis jeg ikke får noget godt, så stopper jeg. Okay, det lykkedes mig at lave en sidste, som jeg rigtig gerne vil have solgt nu, så. Hvis det er en walkout, så skal det være nu, ellers så gider jeg ikke med at lave dem der. Jeg får ikke nogen walkout, okay. Jeg laver ikke flere UCL pakker, så jeg er træt af dem. Hvem får jeg? Spansk centerback. Oh my god. Er du seriøs? Why? Why? Jeg vil gerne vide hvorfor. Oh my god, der er ingen point at prøve. Jeg ved, jeg har ham allerede. Okay, jeg laver ikke flere af dem. Det var complete spiller det der. Wow. Okay, jeg har lavet et par ekstra... Jeg har lavet ingen sidste James League opgraderingspakke, fordi... Hvorfor ikke? Jeg kommer til at fortryde det, men... Jeg fortryder det. Sådan der. Spansk målmand. Oh my god, hvorfor? Sådan der, okay. Wow.